Velkommen til Mads og Valdemars videoer. Vi håber, at I synes, det er nogle gode videoer. Tak. Ja, og vi skal spille Minecraft i dag. Valdemar, kan du komme ind? Nej. Okay. Jeg prøver lige at gå ind og se. Okay, den er lukket til. Kom nu. Kom nu. Folkens. Hæb os. Hæb os. Nej, kom nu. Jeg vil kun, at skal hæb mere på os. Kom så, hæb nu mere på os. Kom nu. Kom, hæb. Kom nu. Kom, hæb. Kom nu. Ikke tryk på det. Ikke tryk. Jo. Ellers sker der jo ingenting. Nej, jeg har prøvet at komme ind, og der er ikke sådan nogle pranks. Nu lukker alt ud, folkens. Og der er Ronaldo på baggrunden, og det er fedt og sejt. Nu slukker han sin iPad. Folk, du kan ikke på mig. Det er mit hus. Jeg har bygget mit liv.